Jeg er en rød drue. Men i hverdag, så er jeg professionel Counter-Strike-spiller. Jeg har aldrig drukket mælk fra min mors bryst. Det var kun Mountain Dew. Og det er der en grund til. Det er at smadre alle i hele verden, og jeg er den bedste. Jeg har spillet Counter-Strike i 42 år. Selvom jeg kun er 32. Så nu har jeg tænkt mig at flække ham der Jakob der. Ain't no sunshine when she's gone. It's not warm when she's away. Mit navn er Jakob. Witchkiller.dk. Spillet i 15 år nu, siden jeg var spillet fra barnsben af. Jeg kom fra Nørrebro. Counter-Strike har været mit liv siden jeg var 2 år. Og Counter-Strike forbliver mit liv indtil jeg er i 90. Jeg laver damer på det. Jeg udsletter modstandere. Det er hele min families stolthed, og jeg er så god. Og det her, det bliver en af min livs vigtigste kampe. Min karriere er baseret på det her. Let the game begin. Oh, fuck. Jeg gjorde det. Den her, den går ud til dig, Gunnar, og min kæreste Yvonne, og hele min familie, og alle dem, der har støttet mig derude gennem årene. Det er kæmpe stort. Det er det største skridt i hele min karriere. Så fik jeg lige druen, eller hvad fuck han hed, væk med ham. Væk. Videre. Now pull your waistband up like you expecting a flood. Hallo Andreas? Hallo Andreas? Prøv lige at komme herop. Vi mangler et interview med dig. Altså, hvordan er det at være så selvsikker og så miste det så hurtigt? Andreas, kom nu. Hey, kom så. Vi mangler jo lige. Ja. Ikke let. Sådan der. Ikke du. Hvordan er det at miste titlen? Jeg har ikke mistet nogen titel. Nu ikke på den måde jo. Altså, du kom ind mega selvsikker. Hvordan er det? Hvordan er det at miste? Jeg har ikke tabt det nu. Jeg har slet ikke tabt det. Ham der. Hvad fuck var det, han hed? Det er lige meget. Fordi jeg dræber ham næste gang. Og jeg gider ikke mere.